Musiksak, det er et strygeorkester for børn på Hasle Skole, og hele ideen bag Musiksak, det er, at vi bare godt kunne tænke os at give oplevelsen af at spille i et klassisk strygeorkester til nogle børn, som ikke selv opsøger den her slags undervisning. For måske 8 år siden eller noget, så vi en dokumentarfilm om et projekt, der hedder Elsie Stemmer, som er et orkesterprojekt i Venezuela. Og det her projekt, det har simpelthen til formål at give musik til så mange børn som overhovedet muligt. Og den idé, den er jo meget let at forelske sig i, så det gjorde vi lige med det samme. Vi kastede os hovedkugles ind i det, og så har vi lige siden den dag, gået og drømt om en dag, når vi skulle lave vores Elsie Stemmer et eller andet sted. Ja, okay, ja, det er rigtigt. Okay, en, sorry. 1, 2, 1. Det Musiksak kan, er jo netop at lave et fællesskab om musik og orkesterspil. Og det er meget interessant at se børn fra så forskellige kulturer mødes og samarbejde om en fælles kultur, som er den klassiske musik. Personligt så er det en kæmpe oplevelse at se, hvordan børn, nu har vi jo kendt nogle af børnene i et års tid, og det er bare vildt at se, hvordan børn udvikler sig, og hvordan Musiksak kan gøre en forskel for mange af børnene, ikke? Altså, at de lige pludselig har noget, som de virkelig går op i og brænder for, og den måde, de lige pludselig har dannet sig det her fællesskab alle sammen, at de ligesom tager sig af hinanden og bekymrer sig for hinanden. Det er en stor gave at få lov til at se for os. Når vi nu bruger så mange timer af vores uge i Musiksak, og børnene rent faktisk tager 5 timer ud af deres uge for at sidde i orkester og øve sig og slide i det og svede over de her noder, så tror vi, det er enormt vigtigt, at de har et mål og et formål med det, de rent faktisk laver. Og det her mål, det er jo så koncerterne, at komme ud af huset og spille for andre, og folk, der slet ikke ved, hvem de er personligt, sådan, men at de kan mærke, at der er opmærksomhed omkring dem, selv fra folk, som ikke kender dem personligt. Det har betydet rigtig, rigtig meget, og det er også den respons, vi får fra børnene, at det er faktisk det, der virkelig holder dem fast i Musiksak, det er, at de kan komme ud sammen som en gruppe og spille for